Jesper er 44 år. Han er gift og har tre børn. I 1995 var han på sin tredje udsendelse til Balkan. 7 år senere fik han diagnosen PTSD. Jeg kender min plads. Ja. Så sidder vi her igen. Ja. Hvordan går det med dig? Det går sådan op og ned. Ja. Gode dage, dårlige dage. Ja. Jeg har kun været det. Siden sidst har det været 4 år, hvor jeg har været fuldstændig umulig. Ja. Hvor jeg bare holder videre konen, så kan du godt gå ud. Ja. Og du, når du er umulig, hvad gør du så? Det er nok sådan mere sådan psykisk tæv. Altså, folk kan sige noget til mig, at jeg ignorerer dem fuldstændig. Ja. Bare sidder og kigger ligegyldigt på dem. Ja. Der er ikke nogen, der kan forstå, hvordan man har det. Og de bliver bare ved med at presse ind. Ikke? Mm. Ja. Men har du så kunnet sove her? Nø. I? Nej, okay. Altså, jeg vågner om natten. Sover og vågner, ikke? Ja. Jeg har jo kælderen. Det er mit værelse. Det er 4 betonvægge. Der er et lille vindue ud til. Men det er kun mig, der bor der. Mange betragter mit kælderrum som en lille bunker. Jeg har udkigspost, og jeg kan se at kigge ud af vinduet. Specielt ved vinduet er, at jeg har lagt sådan noget film på, så man kan ikke se ind, man kan kun se ud. Hvis der lige pludselig kommer en avisbud, der ikke går der normalt, så man op på topperne, og så skal man lige hen på vinduet, og så se og kigge en gang, simpelthen, hvad laver den person her, ikke? Hvad er nu hvis? Og så hvad gør de? De dumper en avis i postkassen. Man ved det jo godt, men den alarmberedskab, den er der bare hele tiden.